Hedensted Caravan blev grundlagt i 1987 i ydmyge lokaler på kun 750 kvadratmeter. Op igennem 90'erne blev camping mere og mere populært, og i 2003 blev de nuværende lokaler på Vejlevej 40 i Hedensted taget i brug. Hedensted Caravan har i dag 2.600 kvadratmeter udstilling under tag og i alt 30.000 kvadratmeter til udstilling, parkering med mere. I den store opvarmede udstillingshal kan man i ro og mag gå rundt og se på de mange udstillede campingvogne, brugte såvel som nye. Har altid mange gode tilbud at vælge imellem, og man kan altid få råd og vejledning fra Hedensted Caravans erfarne personale. Hedensted Caravan forhandler nye campingvogne fra Adria og Knaus, samt fortelte fra Isabella og Ventura. Hedensted Caravan har en permanent udstilling med fortelte og andet udstyr fra Isabella. Der er altid et stort antal telte opstillet i butikken, så man kan sammenligne de forskellige modeller og fornemme stemningen inden i de forskellige fortelte. I den store butik er der et kæmpe udvalg af alskens tilbehør. Hedensted Caravan forhandler mærker som DCT Vejle, WeCamp og mange andre mærker. Der er et stort udvalg af fritidsartikler som grills med mere. Står du og mangler en reservedel, er udvalget også stort, og man går sjældent forgæves hos Hedensted Caravan. Hedensted Caravan er idémagerne og udviklerne bag den meget populære PS Mover. PS Moveren er en af markedets stærkeste mover og har vundet adskillige internationale tests gennem tiden. Hedensted Caravan har et stort og moderne værksted på mere end 500 kvadratmeter. Her laver de alle former for reparationer, eftersyn, montering af ekstraudstyr samt ombygninger. Værkstedet hos Hedensted Caravan Center er et af DCU's testcentre, og med 4 lifte samt alt inden for værktøj kan værkstedet reparere alle mærker campingvogne. Hedensted Caravan er derfor et besøg værd, hvad enten det drejer sig om ny eller brugt vogn, udstyr eller reservedele, telt eller fortelt, eller reparationer eller andet service på din campingvogn. Hedensted Caravan, flot campingforretning med stort udvalg.